Jeg har ofte tænkt tilbage på den tid, hvor jeg blev udsat for de her seksuelle overgreb, og tænkt på, hvilke faresignaler jeg som barn udsendte. Udsendte jeg overhovedet nogle signaler, som de voksne omkring mig burde have set, og de burde have gennemskuet, at jeg var udsat for nogle voldsomme oplevelser. Jeg har ofte tænkt, at hvordan skulle de kunne se det? Jeg var jo en tavs, indesluttet dreng, som ikke gav udtryk for mine følelser. Så hvordan skulle andre på nogen måde kunne gennemskue, at jeg var udsat for noget voldsomt? Men det, der jo også er gået op for mig helt tydeligt, det er jo, at lige præcis det var jo et af de faresignaler, jeg i hvert fald meget tydeligt udsendte. Dermed ikke sagt, at man skal gennemskue det på grund af seksuelle overgreb, men det er i hvert fald et faresignal, når et barn ikke er i stand til at udtrykke sine følelser, eller tør udtrykke sine følelser. Jeg har tidligere beskrevet, hvordan tingene foregik i min familie. Der var nogle meget voldsomme skænderier imellem mine forældre. Der var nogle meget voldsomme oplevelser i mit hjem, allerede fra jeg var lille. Og jeg oplevede aldrig, at der blev sat ord på. I hvert fald ikke på en god måde. Man kan sige, at min mor var meget tavs og indesluttet omkring de her ting. Og når endelig min far han satte ord på nogle ting, sådan følelsesmæssigt, så var det ofte på en ekstremt voldsom måde, som kunne være meget skræmmende. Så jeg havde jo i hvert fald ikke nogen gode oplevelser af det der med at sætte ord på sine følelser, og jeg havde også en oplevelse af, at det måske var bedst at holde dem for sig selv. Så sådan var jeg som dreng, allerede fra jeg var lille af. Og jeg tror et eller andet sted, så var min krænker, han havde set det her. Det var ikke sådan, at når jeg blev krænket, at vi så talte sammen, at min træner, han truede mig til tavshed eller noget som helst. Det var simpelthen ikke nødvendigt. Faktisk så foregik de her overgreb i total stilhed, som jeg husker det i hvert fald i dag. Og jeg tænker det på den måde, at det rent faktisk var med til at forstærke min angst for at udtrykke mine følelser. Det der utalte, tavsheden, som der lå omkring krænkelserne, det på en eller anden måde, det var på en eller anden måde forholdsvis uhyggeligt. Altså, det var grimt. Jeg tror også, det var med til igen at lukke mig endnu mere til som dreng, da jeg var yngre, omkring det seksuelle overgreb. Og jeg tror, han havde set det. Det tror jeg simpelthen, han havde. Hvis jeg skal tænke på andre faresignaler, men det er igen i samme båd, kan man sige, så som jeg husker det eksempelvis, så havde jeg ikke nogen form for teenageoprør. Ikke noget nævneværdigt, som jeg husker det. Og jeg tænker det også på den måde, at jeg havde ikke nogen god oplevelse af konflikter. Jeg var konfliktsky. Og igen, det der med at sige fra og sætte ord på sine følelser i teenageårene, det var ikke noget, jeg havde lyst til. Der blev det endnu mere lukket for mig. Endnu mere vigtigt for mig et eller andet sted at lukke af, fordi der skete så mange ting inde i en på det tidspunkt. Og det er for mig at sige også en form for et faresignal. Så det, der er helt afgørende for mig, og det som jeg ser som det altafgørende, hvis man vil have nogle børn, som er i stand til at sige fra, og som er i stand til at lukke op, det er, at man skal tale med sine børn. Og man skal ikke være bange for at tale med sine børn om følelser. Det er så vigtigt, at de er i stand til at sætte ord på, at man anerkender alle former for følelser hos sine børn, og at man snakker om dem. Og det er mindst lige så vigtigt, at man som voksen, også i situationer, når man som voksen er udsat for noget,
som børnene oplever, hvor børnene oplever, at den voksne måske reagerer på en måde, som de bliver utrygge ved, at man så også er i stand til at fortælle en børn om, hvorfor man har reageret sådan, men at man nok skal komme ovenpå igen, og at de kan være trygge ved den voksne. Det er så vigtigt. Det er i hvert fald nogle af de erfaringer, jeg har gjort mig, og jeg har prøvet her, i hvert fald i de senere år. Jeg var ikke god til det, da jeg var yngre som forælder, vil jeg sige, men i hvert fald senere hen. Det er det der med at sørge for mine børn og sætte ord på, hvordan jeg har det, og hvorfor jeg har det, som jeg har det måske nogle gange. De skal opleve, at det er vigtigt at komme ud med ens følelser og sige fra, og at alle følelser, de er sådan set er legale. Så tal med jeres børn.